Bling, røydesko, kvitt i nef, jolesnå, sendt i gang, Mexico. Jeg hedder Helgi Holm. Jeg er en 25-årig islænding, og jeg kan sige, at min passion de sidste 10-12 år har været musik, og hvor jeg har lavet rapmusik. Jeg har været en del af en rapgruppe, jeg har haft en solokarriere, startet som 5 drenge, der lavede musik i en af vores bedste venners kælder. Udgav en sang bare for sjov. Det er blevet populært, meget populært over alle gymnasier på Island. Begyndte at spille over det hele på Island, festivaler. Det er også der, hvor det bedste minder er. Hvor man bliver sådan en berømthed på Island, selvom det er lidt cringe at sige det. Men så, ikke fordi vores musik stopper med at blive populært, men bare real life tager over. Man har studie, man har arbejde, så nu det går meget nedad, og nu bor vi lidt i forskellige lande. Nogle bor på Island, nogle bor i USA. Nogle er gået videre med sin karriere, nogle er stoppet, lidt ligesom mig, så det er lidt ked af at sige det, men sådan er det.